Så hvis man skal sige noget her, så er der jo selvfølgelig selv udformningen, som har de skrå flader op mod luften. Så er der den hjørneafskæring, som er lavet mursten, og som ligesom åbner det op. Cyklerne kan godt finde ud af at køre på midterstykket, som ligesom er deres med asfalt. Meget få, der krydser ind over. Der er nogen, der kommer fra siden og ligesom slutter sig til uden problemer. Der er ikke nogen gående, som har set gå ud på cykelstien, hvis vi har set her. Så er der selvfølgelig den detalje med, at der er 2 broer, så der er luft imellem og lys i midten, som gør den mindre mørk. Så er der afvandingen, som er sådan nogle buer, der løber rundt, og dermed også om vinteren hurtigt fjerner vandet, så man ikke får glatte flader på de skråflader. Ja. Det er stadshuset i baggrunden.